Kan du give mig sedlen derovre? Nå ja. Kæmper på kærlighed til banerne, og næste kæmper på kærlighed til banerne. Du prøver at holde pointene her, hver gang der bliver scoret, så nu siger du en straf her, så var det en straf til blå, ikke? Var det en gamdjung, eller hvad var det til rød? Gamdjung til rød var det derovre. Gamdjung til rød, sætter du en derovre. Og en mere til rød. Hvordan går ned? Du sætter bare en streg mere ved siden af. Ved siden af? Ja. Ej, den bliver rigtig. Så han har fået tre røde. Tre nu, ikke? Ja. Og så er der en 3-point-scoring, så skriver du 3 herovre ved blå. Han lavede 3 point. Det fører vi op på bagefter. Så han får en til. En til til rød, ja. Og skal jeg så skrive plus 1 nu her, eller? Nej, det gør vi bagefter op på sæden. Nu her holder du bare øje med hele tiden, hvor mange point der bliver lavet. Så der er blevet lavet 2 point også, ved siden af 60 af det. Så er Arne der. Så sæt dig over sammen med Arne, så kan han lige vise dig, hvordan man gør. Finale. En masse børnefinaler. Det er også 6 kampe af finaler. Ja. Dommeren, Mads Jemmelsen, banen 1.